Hej alle sammen, og velkommen til denne Hunger Games video ting. Ja, jeg er næsten lige siddet op, så det kan være, at jeg taler lidt mærkeligt. Fuck, lækker. Holy fuck. Og ja. Skriv bare, hvad I vil have af videoer at se. Så skal jeg nok få det til at ske dernede i den der mærkelige kommentar der. Ja, og vi finder en bur, noget mad og noget tøj. Jeg skal lige holde være sikker på ham her. Jeg tror han kommer lige om lidt. Holy fuck. Ikke læk. Døden? Nej, jeg tør ikke sætte det, men ja. Det her det var sådan en lille standard video, og ja, der er ikke så meget at sige. Det ville være dejligt at finde nogle, pile. Det er første gang jeg spiller på det her map, så jeg er sådan lidt forvirret. Især når den lægger. Den er værd at pisse. Okay. Hey. Fuck the shit. Vi går ind her. Fuck. Nå. Ej, nu må. Er der ikke noget herinde? Jo. Vi finder nogle dejlige arme, og vi har nogle pile. Ja, det var den, jeg så lige tog. Og vi siger bare 5 visninger, så laver den lige en. Jeg kan godt lide at lave de her videoer, jeg er næsten lige begyndt, så fuck that shit. Lige meget. Hvad finder vi så her? Okay. Vi finder en ko, hvilket er dejligt. Og er der ingenting her? Nej, men det er der her. Den kiste er taget, så nu kan vi videre. Det her det er måske det, vi bliver nødt til at leve med, hvad vi har nu. Okay. Ja. Der er en fag derhen. Hvor går man ind? Holy fuck. Ej, yes! Og vi får et jernsværd og noget flintens stil, og har han nogle sko? Nej. Yes, 9 TNT. Og han havde en bil. Er der sådan noget herovre? Giv mig et eller andet badass.
En hel masse pile ville være super dejligt. Fuck, jeg er lækker. Hvad var det? Ham der, han har været heroppe. Kan jeg jo så se. Når jeg får eller kommer længere på YouTube, så kommer der nogle PlayStation videoer ud. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke dør. Shit, mand, nu kommer der monstre ting. Men jeg har et jernsværd, så hvad vil I gøre med? Fucking træsværd. Jeg må ikke være herinde. Oliver. Okay. Nu vil jeg være badass. Skynder mig ind og skynder mig ud. Nej. Gå der. Ja. Vi nåede det. Sådan. Så kan vi komme videre. Og der kommer måske også nogle LOL-videoer ud. Men lige nu så tror jeg ikke, at det kommer til... Jeg tror, det kommer til at lægge helvedes til, hvis jeg gør det, så... Der står en dude derhen. Skal vi tage chancen? Gå så det. Yes, vi får nogle sko. Chain. Sådan. Hehehe. Yes. Sgu altid dejligt. Vi får en deer pickaxe. Hvad sker der? Nå. Jeg vandt. Holy fuck. Vi ses, dudes. Fuck. Her er IP'en. Ses.